Så herr Hansen, de var involveret i et biluheld her for ikke så lang tid siden. Kan du beskrive mig, ligesom, hvad der skete kort og godt? Jo, der sker det, at jeg kommer kørende på landevejen, og så kommer der simpelthen en modkørende bilist, og vi støder så sammen. Okay, nu står de jo her i dag, hvor du står op selvfølgelig, men hvor slemt kom du så skadet under den her ulykke? Altså jeg vil sige, jeg slap meget, meget heldigt, og det gjorde den anden bilist også. Jeg fik kun et blåt mærke på min skulder. Der var jo flere parter involveret i det her uheld, men hvis skyld var det? Altså man kan sige, det var den anden bilist, der havde vigepligt for mig, men jeg må jo med skam indrømme, at jeg ikke lige på det tidspunkt var super opmærksom på vejen, så jeg tror desværre godt selv, jeg kunne have undgået uheld. Men havde I indsat nogle former for rusmidler inden kørselen? Nej, altså jeg havde drukket en enkelt øl fra arbejdet, ikke noget, man ville kunne mærke, ikke under spiritusgrænsen. Var du alene under uheldet? Ja, jeg var heldigvis alene. Jeg havde ikke noget at hente mine børn endnu, hvilket jeg faktisk var på vej til. Okay, den er slet ikke spændende nok, den her. Jeg bliver nødt til at finde på noget. Han havde 3 børn på bagsædet, og det var hans skyld det hele. Inden han valgte at køre, der drak han 3 øl. Nej, 4 øl. Han kom meget slemt til skade, og han brækkede blandt andet skulderen. Ja, det var bedre. Det bliver godt, det her. Der er helt sikkert flere, der gider læse det her. Børn på bagsædet og alkohol i blodet. Familiefar kører uforsvarligt.